Mit afsluttende projekt tager udgangspunkt i Sportshuset Horsens, en specialforretning med fokus på jagt, fiskeri og outdoor. Særligt jagtafdelingen møder udfordringer i den digitale markedsføring, da Meta forbyder annoncering af våben, ammunition og relateret udstyr. Meta-regler og retningslinjer begrænser synligheden, både når det gælder betalte annoncer og organiske opslag. Formålet med opgaven er at udvikle et konkret markedsføringstiltag, der kan afhjælpe denne udfordring og øge virksomhedens digitale synlighed og engagement på sociale medier, uden at overtræde platformenes retningslinjer. På baggrund af analyser af målgruppen, konkurrencesituationen og Metas retningslinjer, anbefales en differentieret SoMe-strategi bestående af 3 centrale tiltag. 1. Organiske opslag med videoindhold, f.eks. jagtture eller produktgennemgange. Det skaber autenticitet og højt engagement og må gerne deles, så længe retningslinjerne overholdes. 2. Sponsoreret indhold for lovlige produkter, som jagtbeklædning og udstyr. Det gør det muligt at bruge Metas annonceværktøjer effektivt og lede kunder ind på webshoppen, hvor hele sortimentet findes. 3. Influencer-markedsføring gennem samarbejde med jagtprofiler, som målgruppen har tillid til. Det udvider rækkevidden og styrker relationen til fællesskaberne i jagtmiljøet. Strategien er både realistisk og fleksibel og kan implementeres med de eksisterende ressourcer i virksomheden. Den kan tilpasses løbende, så den følger udviklingen på sociale medier og i målgruppen. Effekten af tiltaget forventes at være en mærkbar stigning i synlighed og engagement, målt gennem KPI'er som følgervækst, rækkevidde, interaktion og øget trafik til webshoppen. Samtidig skabes en stærkere digital tilstedeværelse og relation til målgruppen, som på sigt kan bidrage til øget loyalitet og salg. Denne strategi giver Sportshuset Horsens en brugbar løsning på deres udfordring og et solidt fundament for langsigtet digital vækst i en ellers reguleret branche.